¿Qué fue, Ángel? ¿Qué? Dice Steve. Sí, no te vild selv. Jeg kan sagtens finde ud af det. Ikke også? Men der er et eller andet galt med koordinationsevnen. Altså det her med, man ser koppen for sig, man har pakken, så må jeg da kunne finde ud af det, men hovsa. Og så bliver man bare ved med at hælde, fordi at det kan jo være, man rammer senere. Se, det her barn, det indser ret hurtigt dog, at jeg har faktisk brug for fars hjælp. Faren giver det plads et stykke tid, men så griber han ind og hjælper og sørger for at rydde op. Pas på det her barn. Giver det lov til at lære sine fejl, men hjælper det, når det ikke kan slå til. Se, det er det her, som er faktisk budskabet til os i dag. Det er det her, vi skal lære. Vi skal være som børnene, når det handler om vores relation til vores himmelske far. Vi skal tage imod Guds rige, ligesom de små børn. Vi skal have sådan nogle børn, som det der, som vores forbillede, når det handler om, hvordan vi forholder os til Gud. Vi skal læse evangelieteksten. Den er fra Markus evangeliet kapitel 10, vers 13 til og med vers 16. Og det er bare nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved den. Disciplene truede af den. Men da Jesus så det, bliver han vred. Og han sagde til den, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Kære far i himlen, jeg beder dig om, at du vil tale til os nu. Herre, lad os tage ved lære af den her begivenhed og dit ord, Herre. Og lad dit ord synke ned i vores forstand, så vi forstår mere af, hvem du er og hvad du vil. At det også må komme helt ned i vores hjerter, så vi mærker din kærlighed til os og til den verden, du har sat os ind i. Og lær os at elske, som du har elsket os. Og lad det så også komme helt ud i hænder og fødder og mund, så vi handler og taler ud fra det, vi lærer. I dit navn, Jesus. Amen. Den tekst, der kommer umiddelbart bagefter, det er fortællingen om den rige mand, som kommer til Jesus og siger, jeg har fuldstændig haft styr på det. Jeg har overholdt loven. Hvad skal der nu til for, at jeg kan få del i det evige liv? Der mangler kun den her ene ting, siger Jesus. Og kan I huske, hvad det er? Sælg alt, hvad du ejer. Giv det til det fattige og kom så og følg mig, ikke også? Opgiv dit eget. Giv op. Jesus fortsætter egentlig sin undervisning fra læreren om Jesus og de små børn. Hvordan han forholder sig til de små børn og siger, det er sådan her, det sker. Det er sådan her, I skal gøre. I skal give op. I skal give slip. Det kommer de her forældre med deres små børn. Og på grundsproget på græs, der står der rent faktisk små børn. Det er altså ikke børn, som har begyndt at reflektere. Børn, som har begyndt at danne deres egne meninger, der kommer. Det er små børn. Det er babyer. Det er børn, som måske lige har lært at vakle af sted. Det er sådan nogle børn, vi har med at gøre. Og de her helt små børn kommer de nu til Jesus med. For at Jesus skal røre ved den, står der. Røre ved den. Det er faktisk ikke et ord, sjovt nok, som forekommer mange gange i det nye testamente. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør det ikke. 36 gange, tror jeg, det blev til, altså det græske ord. Og de allerfleste gange, ordet forekommer, så har det noget at gøre med, at Jesus for eksempel rører ved den blinde, rører ved den blindes øjne, og så ser han. Eller rører ved tungen på en, som er stum, og så taler han. Eller hende der kvinden, kan I huske hende? Hende der, som har haft indre blødninger i flere år.
Han der som var konstant uren. Han der som var blev nødt til at holde sig væk fra templet, holde sig væk fra fællesskabet, uden at røre ved andre mennesker, fordi hun var uren. Hun kommer til Jesus, og hun rører ved hans tøj. Ikke også? Rører ved ham. Se, den her rørelse, som det bliver talt om her, det er ikke bare et puff, eller at, hov, jeg kom tilfældigvis til at ramme ind i noget. Det er noget mere intimt. Det er noget med fællesskab at gøre. Det er sådan en berørelse, vi taler om. Det er sådan lidt den samme berørelsestanke, som farisæerne også havde, og hvilket var årsagen til, at de ikke kunne drømme om at spise sammen med en hedning, for eksempel. Eller at de ikke kunne drømme om at spise, uden at de havde rituelt gjort deres redskaber rene først. Eller at de ikke kunne drømme om at bede til Gud, hvis de havde været sammen med en død, og hvad det ellers kunne være. Altså, det er den her tankegang, som er i det. Fordi berørelse, det gør noget, så pludselig får vi fællesskab med hinanden. Sådan en berørelse med den hellige rabbiner. Sådan en berørelse ved Guds repræsentant, med Messias, ønsker de her forældre inderligt, at deres børn må få med Gud og få med Jesus. De bar dem hen til Jesus, for at han skulle røre ved dem, så de kunne få lov til at få del i det, som Jesus havde. Så de kunne få fællesskab med Jesus. Og så står det her bemærkelsesværdige, at disciplene troede af dem. At disciplene ville hindre dem i at komme til Jesus. Hvorfor? Hvad går der igennem hovederne på dem? Jeg tror faktisk, at de prøver at beskytte Jesus. Jeg tror faktisk, at de tænker, det her, det er simpelthen under Jesu værdighed. Jesus, vores hellige mester. Der er nogen mennesker, som har fået lov til at komme ind i et tæt fællesskab med ham. Og det er os. Det er os, der er hans disciple, tænker disciplene ved sig selv. For de er blevet udvalgt til at være hans tætte følgeskare. Så det må være os, der først og fremmest har det på det tørre, fordi vi har styr på vores mester. Vi kender hans visdom, vi kender hans lære. Vi ved, hvem han er. Og nu kommer der nogen, kvinder og børn. Det er ikke fordi, at de ikke må tro på Gud, selvfølgelig må de det. Men altså, ligefrem at røre ved den hellige. Ligefrem være for det her tætte fællesskab, som vi har. Vi er ligesom blevet udvalgt til det. Og her kommer de og tror, de er noget særligt. Nej, det her har Jesus ikke tid til. Det her går simpelthen ikke. Og så sker det her, som Karina sagde. Jesus bliver simpelthen gal. Jesus bliver vred. Det er ikke tit, vi hører om Jesus bliver vred. Det sker en gang imellem. Vi hører det også dengang, da han kommer ind i templet. Han kommer ind i templet, og der oplever han, at i stedet for at folk samles i templet for at ære Gud, eller for at bede til Gud, eller for at samles og opbygge hinanden i troen, så kommer de ind i templet for at ophøje sig selv. Så kommer de ind i templet for at vise, hvad de har råd til, og hvilke offer de bringer os videre, og folk driver handel ind i forgården i templet. Det bliver en røverkugle, i stedet for et bedehus. Der bliver Jesus også vred. Og han vælter vekslerernes bord. Og han smider rundt med de her folk, som er derinde, og siger, skrid herfra. Det her er min fars hus. Det er ikke en røverkugle. Det er et bedehus. Et bedehus. Se, det er den her vrede, der også stiger op i Jesus. I den her situation. Og det er faktisk meget den samme begivenhed, vi har med at gøre. Her kommer nogle mødre og fædre med deres små børn, som de har fået betroet af Gud. Og nu kommer de hen til det sande tempel, til den hellige sal, til Jesus selv, for at de her børn må få fællesskab med den hellige, for at han må røre ved den. Og disciplene siger, nul. Det går ikke det her. I bliver først nødt til ligesom at opdrage den lidt. Først skal de ligesom vise deres værd. Først bliver vi nødt til at kunne se, at de virkelig mener det. Først bliver de nødt til at lære, hvordan man gebærder sig. Først bliver I nødt til at opføre jer ordentligt. I kan ikke bare møde mesteren på den her måde. Det går simpelthen ikke.
Hvad går så Jesu vrede ud på? Det går selvfølgelig ud på, at de tager fejl. Men der er mere i det end det. Jesus siger, kære disciple, I tror, at I har jeres på det tørre, fordi I følges med mig her og nu. Fordi I synes, at I er gode til at forstå, hvad jeg siger. Fordi I har styr på det. Jeg siger jer, den eneste chance, I har for at komme ind i Guds rige, det er, hvis I giver op. Den eneste chance, I har for, at Gud vil røre ved jer, så I får intimt fællesskab med himlens herre. Det er, hvis I giver op og bliver som dem der. Sådan de der børn. Hvor man kan næsten se det for sig, ikke også? Nogle af dem kommer der, de kan ikke engang tale endnu. De skriger, det er det, de kan. Ikke også? Andre, de er lige så småt begyndt at vakle, og når de skal hælde op, så rammer de ved siden af. Sådan der skal I blive, hvis I skal give jer nogen som helst forhåbninger om at fordele Guds rige. Det er dem der, der er jeres lærermestre, kære disciple. Det er sådan der, det skal være. Budskabet i dag handler om at fordele i den her guddomsfylde, som vi hørte om fra Kolossenserbrevet. Vi mennesker, vi er skabt til fuldstændig tæt samvær med Gud. Vi er gudevæsner. Vi er noget unikt. Vi er noget fantastisk. Vi er noget at kæmpe for. Vi har så meget værdi. Vi betyder så meget i Guds øjne fra skabelses øjeblik af. Gud havde kæmpe enorme planer for os. Vi var de eneste, som var skabt i Guds billede. Og vi var fyldt af Guds nærvær. Og så kom synden i verden. Og så blev det jul. Så blev det jul. Og ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Jesus blev menneske, og i ham tog hele guddomsfylden bolig. Hvorfor? For at bringe Gud til os. Så Gud ville røre os, så vi kan få del i guddomsfylden. Han var første grøden. Hvad betyder det? Den første født. Det vil sige, han er den første, som begynder på det her, for at vi skal følge efter. Målet for Jesus, det er, at de kan få del i guddomsfylden, at de kan få del i Guds rige. Metoden, det er at blive som de små børn. Ikke blive de her voksne, som bare har styr på det, og som synes, at børn og kvinder og så videre ikke har ret til at komme Jesus nær. I skal blive som dem der, siger Jesus til disciplene. Den eneste måde, siger han, at I kan få del i Guds rige, få del i guddomsfølgen, det er at være blid som børnene og give op. Og give op. Overgive jer. Erkend, at I ikke har styr på den åndelige koordinationsevne. Erkend, at I ikke kan selv. Erkend, at I har problemer herinde. Indrøm, at du ikke har styr på det, men han har. Og lad dig så bære hen til ham. Og så vil han røre ved dig. Så vil han røre ved os. Og vi vil fordele i hans guddomsfølge. Vi vil fordele i hans rige. Det lyder meget fint, det her, Jon. Hvad betyder det helt konkret? Det betyder faktisk to ting. Det betyder for det første, at det her er måden, vi får del i Guds rige. Vi kan ikke kalde os kristne, fordi vi har styr på det. Du er ikke kristen, fordi du har styr på det. Du er ikke kristen, fordi du er blevet konfirmeret.
Du er ikke kristen, fordi du har det rigtige bibelsyn. Du er ikke kristen, fordi du er medlem af den rigtige menighed. Du er ikke kristen, fordi du har de rigtige meninger. Du er ikke kristen, fordi du har styr på moral. Du er ikke kristen, fordi du har et lykkeligt liv. Du er kristen, fordi du gav op. Du er kristen, fordi Jesus rørte ved dig. Du er kristen, fordi det handlede om ham. Du er kristen, fordi han greb ind, og kun derfor. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at sådan her skal vi fortsætte med at leve. Når det handler om, hvordan skal jeg så blive mere lig Jesus? Hvordan kan jeg så lade det her, den her guddomsfølge præge mig mere? Så handler det stadigvæk om at lade os forvandle. Så handler det stadigvæk om at opgive. Så handler det stadigvæk om at se, jamen jeg har det stadigvæk ikke i jer, men han giver mig kraften. Han har begyndt sin gode gerning i jer. Han har forberedt nogle gode gerninger til mig. Han og ham alene. Han gør det. Så det handler om at leve overgivet. Det handler om at opgive sig selv. Og det skal høres rigtigt. Det handler ikke om at have sådan et lavt selvværd eller noget den stil. Det handler om at opgive sig selv i forhold til det her fællesskab med Gud. Og så gribe fat i det nye, som han giver os. Guddomsfylden. Og leve på den. Så får vi lov til at være de her småbørn, der lever i hans nærvær. Og vi kan få lov til at dele ud af det budskab, som vi har fået del i. På baggrund af det her budskab, på baggrund af budskabet om, at det handler om at opgive op og indrømme, at vi ikke kan selv, så har jeg tre konkrete udfordringer til jer. Det første, det er til hver eneste en af jer. Gør brug af forbønnen. Gør brug af, at andre kan bede for dig. Gør brug af forbønnen. Men hvad er forbøn? Forbøn er at give slip. Forbøn er at sige, at jeg har ikke styr på det her. Jeg har måske prøvet, jeg har tænkt, og jeg har grublet, men sandheden er, at jeg har ikke styr på det her. I forhold til alle mulige ting i dit liv. Så kom hen til Gud. Kom hen til en medkristen, som vil tale Guds ord på vegne af Gud. Og søg forbøn for den ting i dit liv, som du kæmper med. Og så overgiver du dig til Gud. Det betyder ikke, at alt bare bliver fuldstændig i orden. Men det betyder, at nu er den her sag i Guds hænder. Og der har den det godt. Så det er den ene udfordring. Brug forbønnen. Våg at give slip. Våg at slippe kontrollen. Våg at indrømme, at du har ting, du ikke har styr på i dit liv. Brug forbønnen. Den anden udfordring er lidt i forlængelse af det her, men det bliver lidt mere personligt, lidt mere privat faktisk. Det handler om vores helt personlige synd. Gør brug af skriftemålet. Så vi har altid skriftemål, når vi begynder gudstjenesten, og det er en fantastisk gave. Med skriftemål, både som vi ser det praktiseret i Bibelen og igennem historien, tanken med det er også, at vi helt personligt må opsøge en kristen leder, en kristen bror eller søster, og så sætte ord på vores helt personlige synd. Hvorfor? Så er vi ind i vores konkrete situation, lige meget hvor stor eller lille eller svær den her synd er. Hvis vi angrer den her synd, så vil Gud tale ind i vores konkrete situation og sige, jeg tilgiver dig. Eftersom at det kan være en svær ting at have med at gøre, og det er nogle ting, som vi skal indrømme, som måske vi er flov over og så videre, så er det måske en god idé at bruge sådan en som mig, som har tavshedspligt. Det er selvfølgelig alle kristne tavshedspligt til det, men jeg har sådan en job at tage mig af sådan nogle skriftemål. Så I er meget velkomne til at bruge mig til det her. Lav en aftale med mig. Gør det til et fast ritual. At I måske, det ved jeg ikke, nogle gange om året beslutter jeg for, at jeg vil fast gå til skrifte
for at jeg kan få lov til, at Gud taler sin tilgivelse ind i mit konkrete liv og min konkrete situation. Så brug skriftemålet. Og endelig, sidste udfordring, som du faktisk allerede her i dag, lige om lidt, begynder at gøre brug af. Det er at gøre brug af muligheden for ordet frit. Det er selvfølgelig en mulighed for at dele, hvis Gud minder dig om et eller andet, du skal tale en trøsteord, eller hvad det måtte være, til menigheden. Men det er faktisk også en mulighed til, at du kan komme op foran og give op og sige, jeg har simpelthen ikke styr på det her. Og det har jeg lyst til at dele med jer, mine brødre og søstre. Og så kan vi som menighed være med til at bede ind i den her situation og bede for det. Så de tre udfordringer, det er at gøre brug af forbønnen, gøre brug af skriftemålet, og gøre brug af muligheden for at dele med hinanden. Vi skal blive som børnene. Det vil sige, at vi skal erkende vores magtesløshed for at fordele i Guds fylde, for at fordele i Guds rige. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, tak fordi, at du sendte Jesus som den første til at gå i forvejen for os. Tak fordi han har banet vejen ind til dit rige. Tak fordi, at vi må få lov til at følge efter ham. Ikke ved at tage os sammen, ikke ved at få styr på det, men ved at opgive. Herre, lær os at være og blive som børnene. Lær os at leve som dine børn altid. Amen. Lad os rejse os, som vi apostlen tilønsker hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.